skoven her, længere bort end øjet ser, kan man høre deres glade sang. Vi smølfer rundt i ring og synger om glade ting. Vi smølfer hele dagen lang. Men farerne lurer overalt. Gargamel forsøger hele tiden at fange dem. Jeg hader smølfer. Og han jager os. Kom her, de flyver løs. Jeg skal få lidt som det sidste, jeg gør. Han har aldrig fundet stedet, vi smølfer bor, selvom han prøver gang på gang. Så vi kan smølfe rundt i skoven, som er så stor, smølfe hele dagen lang. Gammel Smølf, gammel Smølf. Du store Smølf, gammel Smølf. Du ser træt ud. Ja, jeg har også været oppe siden solopgang. Jeg lovede Grave Smølf at lave min dobbeltvækstformular. Og nu vil der vokse dobbelt så mange smølfebær på en enkelt busk. Okay, men når du er færdig, skal vi to så ikke gå en tur i skoven? Det ville være rart, men jeg lovede Byggesmølf, at jeg ville kigge på hans tegninger. Gammel Smølf, de smølfer tager livet af dig. Du må tage tid til at stoppe op og nyde livet. Ja, men Gammel Smølf! Gammel Smølf! Jeg har lidt problemer med min hyldest til frugt. Kan du finde på noget, der rimer på kiwi? Gammel Smølf, du må kigge på mine udkast til mit vægmaleri med det samme. Gammel Smølf, har du fået kigget på de tegninger? Gammel Smølf, min blomst er visket. Hvad skal jeg gøre? Tja, Gammel Smølf! Rode Smølf driller min bamse! Det er løgn! Gammel Smølf, hvad med mit digt? Og mine udkast. Jamen altså, det Vent lidt, kære smølfer. Stille! Jeg er ved et meget kritisk punkt. I smølfer giver Gammel Smølf for meget arbejde. Jeg er fuldstændig enig. Gammel Smølf skal trods alt bruge al sin fritid til at skrive en blændende indledning til min nyeste udgave af citater af døde Smølf. Forsvind! Ud! Pil sig! Væk! Jamen altså, jeg kom der Du før. store smølf! Med al den støj må jeg have begået en fejl i min... Du store smølf! Hvem er du? Jeg er da Gammel Smølf. Hvem er du? Jeg er Gammel Smølf. Det var lige godt, Smølf. Der er virkelig to af jer. Hvem er den rigtige, Gammel Smølf? Det er jeg. Og det er han også. Det er vi faktisk begge to. Det er forvirrende. Jeg hader forvirring. Bare rolig. Når først jeg finder modformularen, vil alting blive som det plejer. Indtil da. Hey, vent lige lidt. Hvad er problemet? Med 2 gamle smølfer får vi al den opmærksomhed, vi behøver. Sikken en interessant tanke. Jeg kunne rent faktisk godt bruge en smule hjælp. Også mig. Og når vi nu er 2, er der halvt så meget at lave. Og dobbelt så meget tid til mig. Også for mig. Det må være det bedste, der er sket i byen siden den dobbeltdøbbede donut. Det huer mig ikke. Bare rolig, Olle Smølf. Det her bliver rigtig smølfeligt. Og de her fjer kan hjælpe os med at kende forskel. Tænk engang. Nu er der dobbelt så mange gamle smølfer at elske. Det føles ligesom at have en særlig gæst i huset. Også mig. Jeg håber, det her går godt. Hør, hvad vil du gøre med resten af det her vækstmiddel? Måske er det bedst, hvis du smider det i kæmpedybskløften. Ja, vi skal ikke risikere flere ulykker. Vi skal ikke have 2 dyde smølfer i landsbyen. Det er vist på tide at smølfe i sengen. Det er i orden. Tag nu bare min seng. Du glemmer, at det også er min seng, og jeg insisterer på, at du tager den. Nej. Jeg klarer mig fint hernede. Og her ligger jeg smølfeligt. Du bestemmer, men jeg tror, du snupper sengen inden længe. Du tager den garanteret længe før mig. Ja, det får vi at se, ikke sandt? Det gør vi vel. Han er sandelig et stædigt æsel. Hvor er han dog stivnakket? Se, Asriel, den sjældne blå månesten. Med den her sten kan jeg endelig lave nålen til mit smølfekompas. En smølf! Væk!
Han må ikke se, hvad vi er i gang med. La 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 la. Ja, det var det. Den elendige. Hvad er der i vejen? Hvor stygt! Hvem er du? Endnu en smølfelig dag, endnu en lækker sag. Nej, husk nu, vi skal levne nok til 2 gammelsmølfer. Nu kommer de. I ser begge to lidt trætte ud. Ja, jeg må sige, det blev ikke til meget søvn i nat. Se, vi har spærret de her pladser, så I kan sidde sammen. Jeg ville faktisk foretrække at sidde her. Og jeg sidder her. Her, er der nogen af jer, der har fået kigget på mine tegninger? Jeg går i gang lige efter morgenmaden, Byggesmølf. Men det havde jeg tænkt mig at gøre. Måske skulle du hvile dig, når nu du sov så dårligt. Jeg sov garanteret bedre end dig. Måske skulle du hvile dig i stedet. Måske skulle vi lade Byggesmølf bestemme. Helt i orden. Nå, Byggesmølf, hvem vælger du så? Tja, jeg er ikke sikker. Det vigtigste spørgsmål er, hvem af jer heldige gammelsmølfer skal jeg assistere i dag? Ham. Himmel og havbiff, de er ikke enige om noget. Nej, det er skørt. Jeg hader skørt. Kan du ikke se det? Det er soleklart. Byggesmølf skal smølfe nordvæggen, før han smølfer sydvæggen. Og jeg siger smølf sydvæggen før nordvæggen. Nej, nordvæggen. Du tager fejl. Sydvæggen. Men gammelsmølf, I har begge to ret. Det fungerer fint på begge måder. Gider du at blande dig udenom? Nordvæggen. Nej, sydvæggen. På den måde kommer jeg aldrig nogen vegne. Nej. Det er mit hus, din bedrager. Nej, det er mit, din fusker. Og bliv væk. Det skal du få betalt. Nu igen. En gang vel var slemt nok, men 2? Hvad er det for en larm? Hvis I bliver ved med at slås sådan, er der snart ingen gargamel tilbage. Hvad skal vi så gøre? Aner det ikke? Jeg er ikke vant til at dele. Det er også smølfernes skyld, som sædvanligt. Hey, hvad med en konkurrence? Vinderen bliver, og taberen skrider. Jeg ved lige, hvad det skal være. Også jeg. Den, der fanger flest smølfer, er vinderen. Skal vi give hånd på det? Nemlig... En smølfefangerkonkurrence. Det kan vare evigheder. Altså, Ollesmølf, jeg kan ikke forstå, hvorfor de 2 gammelsmølfer skændes så meget. Nej, jeg troede, de ville blive gode venner. Ja, man siger, at når 2 smølfer går i de samme sko, bliver deres fødder meget ømme. Ollesmølf, skynd dig! Gammelsmølferne slås om mine tegninger. Dem kigger jeg på. Nej, det er mit job. Giv slip. Giv selv slip. Du milde smølf. Mine tegninger, de er ødelagte. Det er jeg ked af, Maler Smølf. Du smølfeste. Hvorfor opfører vi os sådan? Bare jeg vidste det. Jeg ved bare, 2 af jer er for meget. Det er på tide, I begynder at finde den formular, der kan ophæve fortryllelsen. Ja, jeg er bange for, at Ollesmølf har ret. Jo før vi bliver genforenet, jo bedre. Lad os begynde med det samme. Himmel og havbiff, jeg håber snart, de finder den formular. Min stakkels brækkede næse. Nå, hvad? Se, hvad du har gjort, din brutale fyr. Hvem kalder du brutal, din barbar? Hey, hold så mund. Når huset er blevet delt i 2, kan I tage en side hver. Gad vide, hvilken side jeg skal tage. Det bestemmer jeg. Du bestemmer ingenting, din fladpande. Din! Du skal ikke komme Hey, det ender med, at vi løber tør for bandager.
Nu tror jeg, der skal lidt dragerod i. Nej, først flagermusepulveret. Flagermusepulver, du må være tosset. Og den går til... Jeg hader sådan, som det går. De er uenige om hver eneste ingrediens. Hvad laver du nu? Tilsætter hoppepulveret. Det har jeg allerede gjort. Det sagde jeg jo, at jeg ville. Er I okay? Nej, det her smølfer slet ikke, kære smølfer. Slet ikke. Jeg er bange for, at der kun er én løsning. Ja, en af os må forsvinde. De er da i det mindste enige om noget. Og derfor, mine kære smølfer, har vi besluttet at trække lod. Den gamle smølf, der trækker det korteste strå, forlader landsbyen. Vi er klar til at trække, Olle Smølf. Okay, men jeg synes du stadig, det er lidt drastisk. Jeg hader drastisk. Skal vi? Nej. Tja, så må jeg vel forsvinde. Hvis bare der var en anden måde. Så. Vi ved begge, det her er det bedste. Hver for sig kan vi måske en dag finde formularen, der kan genforene os. Kom, gammel Smølf. Hvor vil du så tage hen? Ud og finde et sted at bo i nordlysningen. Jeg kommer tilbage senere for at hente nogle småting. Tag alt det udstyr, du behøver. Det er dit såvel som mit. Selvfølgelig. Det er virkelig pænt af dig. Ha' det godt. Farvel, gammel Smølf. Han er lige så meget vores gamle Smølf som den anden gamle Smølf. Han bliver så ensom. Nej, hvad skal vi dog gøre? Tja, det er ikke så godt som i svampehus. Men jeg må vel nøjes med det her. Her er sandelig stille herude, uden mine kære smølfer. Nå ja, måske kan jeg finde den formular, når der ikke er så mange afbrydelser. Gammel Smølf. Du må hellere passe på. Undskyld, jeg er ikke vant til at bygge Smølfs køretøj. Hvad i smølfen foregår der? Jo, jeg kommer med tømmer til at bygge en ny landsby. En ny landsby? Det stemmer, gammel Smølf. Vi trækker også lod. Og nu kommer halvdelen af smølferne for at bo sammen med dig. Du godeste. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Vent bare til du ser min plan over landsbyen. Nej, se, gammel Smølf. Der er dit hus, og der er mit hus. Så bliver vi naboer. Hvor er det dog spændende. Der er nu ikke noget som at se sine egne arkitektoniske visioner blive til virkelighed. Tja, det blev det mindste bygget hurtigt. Hvis byggesmølf boede i den her landsby, ville husene se meget smølfere ud. Og med humør, det er da ikke så slemt. Jeg savner bare Olle Smølf og de andre smølfunger i den anden landsby. Hey, jeg ved ikke, hvad I trænger til. Hvad siger I til, at jeg bærer min tredobbelte smølfeballavkage? Smølf er sejt! Så får jeg Stærksmølf til at hugge noget brænde. Men Smølf, Stærksmølf bor i den anden landsby. Nej, jeg kan ikke både lave mad og hugge brænde. Måske skulle du gøre det, Maler Smølf. Forventer du, at en kunstner skal svinge en økse? Det er umuligt. Når vi kun er halvdelen af os, bliver vi alle sammen nødt til at gøre ting, vi ikke er vant til, Maler Smølf. Hvor forfærdeligt. Hvor er huggeblokken henne? Skrumses, hvornår er du færdig med maden? Ja, jeg er sulten. Jeg råbte først. Klap i. Hey, jeg er træt af at varte de to op. Hey, hvad arbejder du på? Shh, den fusker skal ikke høre det. Jeg laver mit særlige smølfekompas. Når det er færdigt, har den bedrager ikke en chance. Og det har smølferne heller ikke. Når jeg er færdig med den her sag, Azrael, så er smølfefangerkonkurrencen så godt som forbi. Det ligner et smølfekompas. Shh, hvor ved du det fra? Det kan jeg da se. Hey, Digter Smølf, skal vi spille smølfebold? Vi kan ikke spille uden 2 smølfer mere. Jeg har ikke tid, Rode Smølf. Nu hvor Smølfine er rejst, skal jeg tage mig af planterne. Og de er ved at visne. De trænger nok bare til gødning. Men det er vist farligt at være en blomst her i byen. Au! Undskyld, Gnavet Smølf. Jeg skal lige vende mig til Skræddersmølfs job. Jeg hader Skræddersmølfs job. Du klumpesmølf. De der bukser, du syede til mig, hvad er den her til? Så er der serveret. Hey, Dogen Smølf. Det her breder helt hårdt.
Ja, jeg så vist over mig. Ja, det tror jeg. Men nu har du bare vågnet op. Du store smølf. Du må skynde dig at finde den modformular. Landsbyen er i opløsning. Jamen, hun ikke. Et elendigt måltid mere, og så bliver jeg smølf mig sur. Jeg er tæt på, det ved jeg. Hvis bare jeg kunne finde det sidste. Du har siddet fast i dagevis. Måske skulle du bede den anden gammel smølf om hjælp. Jeg bryder mig ikke rigtig om det, men jeg er forvirret. Han vil sikkert heller ikke arbejde sammen med mig, men måske kan vi mødes på halvvejen. Smølf utroligt. Det er det klogeste, jeg har hørt længe. Stærk smølf. Bring den her seddel til den anden gammel smølf. Vi mødes ved den store E. Det er halvvejs. Jeg er på vej, gammel smølf. Fortæl ham, at jeg kommer med alle mine notater. Og jeg følger med dig. Naturligvis, Olle Smølf. Det er måske godt at have en neutral smølf med til mødet. Smølfine, ved du ikke nok? Vi kan ikke spille smølfebold uden 2 spillere mere. Jeg kan ikke. Det er min tur til at hugge brænde. Træd lidt tilbage. Jeg har aldrig prøvet det før. Hellige smølfe! Undskyld, Mella Smølf. Smølfine, kom du til skade? Ja, okay, Bagsmølf. Men jeg håber altså ikke, det haster med det brænde. Jeg kan alligevel ikke lave mad, før Dydesmølf ordner mit komfur. Hvad med nogle røde smølfebær? Du Mille, det her går ikke længere. Aldrig. Jeg smølfer mit bedste, Smølfine, men jeg kan ikke hitte ud af det her. Hvis jeg bare kunne finde det sidste, vil jeg have modformularen. Gammel Smølf, når du sidder fast så længe. Hvad skal vi nu gøre? Så, min lille Smølfine. Måske er tiden inde til at bede den anden gammel smølf om hjælp. Virkelig? Du ved jo, hvordan vi arbejder sammen, men måske kan vi mødes på halvvejen. Her, overbring gammel smølf det her brev. Der står, vi skal mødes ved den store E. Hvor er det spændende. Fortæl ham, at jeg kommer med alle mine notater. Gider du lige fjols af panden, din fladpande? Du skal selvom vi begge to fik den samme idé, skal jeg nok blive vinderen. Nå, det tror du. Jeg ved det. Jeg skal nok fange nogle smølfer. De eneste smølfer, du får at se, bliver dem, jeg fanger. Ja, det skal nok blive interessant. Det virker. Mit kompas virker. Nu følger jeg med til landsbyen og fanger dem alle sammen. Jeg vidste det. Jeg vidste det. Jeg vidste, at mit smølfekompas ville føre mig til sejren. Aha, omsider deres landsby. Smølferne gennemgår vist en hård tid. Men det bliver endnu hårdere for dem nu, hvor jeg er her. Hey, Dydesmølf. Stærk smølf, hvad laver du dog her? Jeg har en besked til gammel smølf. Det har jeg også, med hilsen fra Gargamel. Digtersmølf. Smølfine, hvor er jeg glad for at se dig. Mine stakkels blomster. Jeg ved det. De er på randen til udslettelse. Og det er I også. Jeg er bare løb, I små tabere. Det er utroligt. Vi har løst hinandens problem. Hvor er det simpelt. Hvem ville have troet? Hvad? Troet hvad? At modformularen viser sig at være noget så simpelt som kildevand. Kildevand? Alle de beregninger, så er det bare det. Bare vent til den lede snydpels ser alle mine smølfer. Mine smølfer. Det er ikke godt. Sikke en fangst. Den skøre bedrager ryger ud af huset med det vunds. 2 gargameller. Kom, Olle Smølf. Vi må redde dem. Hvad mener du med uafgjort? Det er umuligt. Tæl dem igen. Jamen, jeg har allerede talt dem 10 gange. Jeg siger jer, I står lige. I har fanget præcis 50 smølfer hver. Hvad skal vi nu gøre? Undskyld, jeg afbryder, men I har vist brug for en afgørelse. Gammel smølf. Jeg så ham først. Hvor blev han af? Hallo, Gargamel. Leder du efter nogen?
Gargamel, herover. Der er han! Lad mig komme til. I må være lidt hurtigere. Se der! Jeg har ham! Juhu, Gargamel, jeg er her. Kom her, han er min! Nej, Gargamel, herover. Hold fast, for en hurtig smølf. Hurtigt, smølfer. Skynd jer ud, inden Astrel og den skarnsknæk kommer tilbage. Der er han! Fanget! Han er min! Forsvind som en af din store klovn! Gargamel, jeg venter. Din! Kom tilbage! Ja, tilbage? Ja, mig? Alle smølferne er mine, helt alene! Så må det jo være kildevand. Lad os håbe, Olle Smølfer befrier smølferne nu. Det skal I ikke bekymre jer om. Vi tog endda et par souvenirs med. Ja, I fik sandelig kostet rundt med den troldmand. Ja, vi lærte endelig at arbejde sammen. Nu er det vist på tide, vi genforenes, tror du ikke? Jeg er klar til at springe. Afsted! Himmel og havbæf! Vi har fået vores gamle smælf igen! Nu kan vi alle sammen bo i samme landsby! Smølfer! Jeg hader dem! Jeg tror, Gargamel lige har fundet ud af, at vi er væk. Noget siger mig, at vi hellere må smølfe hjem lige nu. Kom, mine kære smølfer. Jeg hader dem, Jeg hader dem!